slet ikke strejfet dem før. Bier, fordi de bestøver kaffeplanterne. Så bliver vi nødt til at gøre noget lige nu, fordi der er ikke råd til kaffe ellers. Jeg har taget et smut til Honduras, inviteret af min gamle ven Anna, for at høre mere om, hvorfor det er så vigtigt, at vi får transformeret kaffeproduktion til et udtryk, som jeg hørte igen og igen på turen, nemlig regenerativ kaffedyrkning. Nå, Anna, Ja. vi er kommet til en kaffeplantage et godt stykke op i bjergene. Så det er lige her. Ja. De små kaffebønner. Kan du ikke lige fortælle, hvad der skal ske? Hvad skal jeg se? Hvor er vi? Vi er 1500 meter op i bjergene, og vi skal se en stor kaffeplantage, som er en del af det her afskovningsfri projekt, som Nestlé har igangsat i Honduras, hvor vi skal sikre os, at der dels bliver plantet en masse skyggetræer, som beskytter kaffeplanterne, men også sikre, at der ikke bliver fældet nogen træer, ikke? Som er unødvendigt. Det er den primære del. Et ekstra lille bonus, det er, at vi også skal besøge nogle af de biprojekter, vi kørte forbi lige før, hvor du ser de gule planter, hvor bierne får al juicen fra og bestøver kaffen bagefter. Vi er midt i en kaffeplantage. Altså prøv lige at se, hvor fantastisk det ser ud. Der bliver drukket cirka 6.000 kopper Nescafé i sekundet, har jeg ladet dem fortælle. Jeg har bare ikke fået at vide, at der var så utrolig mange myg, når man nåede at kigge på kaffeplantagen, så lad os lige komme videre, ikke? Jeg er rigtig glad for at være med, og sådan noget, jeg synes ikke, du sagde, at det var sådan en myggetur. Gjorde jeg ikke? Nej. Det er jeg rigtig, rigtig ked af. Det er det jo altid. Er det altid det? Det er jo altid en myggetur. Jeg synes, du sagde hygge. Det er jo mygge. Nu er jeg jo ikke skuespiller, men det kunne godt sige. Jeg synes, du sagde, det var sådan en hygge. Det sagde jeg også. Nå, okay, jeg synes, du sagde myggetur fra start af. Nej, ja, det gør jeg også. Og så ændrede det sig. Ja, det var sjovt. Det var godt. Gør vi igen. Hyggetur og lege. Lad os lige få på plads, hvad begrebet regenerativ kaffedyrkning er for noget. Først og fremmest så bevæger man sig væk fra det konventionelle. Det her, hvor du kigger på planten, hvor det gælder om at få så meget ud af planten som muligt. Det er en måde at tænke landbrug på. Og på en måde kan du faktisk tænke lidt som om, at det er at gå tilbage i tiden. Så det gælder om at bearbejde jorden så lidt som muligt. Så den her kaffebønne, jeg plukker her og får frem her i lyset, er den regenerativ? Den er dyrket efter regenerative principper. Absolut. Ja. Skal vi smage på den? Tør du? Ja. Ej, du skal prøve ud. Virkelig sød. Utrolig sød. Overraskende sød. Ja. Der er 2. Jeg har ladet mig fortælle, at over halvdelen af befolkningen i Honduras lever under fattigdomsgrænsen, og at det største erhverv i landet er kaffe. Men selv det største erhverv har svært ved at fastholde de unge hondurianere, der oftest vælger at prøve lykken i USA. Det er dog langt fra den eneste udfordring for kaffeproduktionen i Honduras. Og Honduras her har vi lige snakket med nogle lokale om, at det bliver varmere og varmere, og der kommer mindre og mindre regn. Det gør det, og ligesom med alt muligt andet, så konsekvenserne for det globale syd er bare gange 10 i forhold til op hos os. Vi går og brokker os over de forandringer, jeg ved, der er, men det er så voldsomt her. Derfor er det vigtigt, at vi får skabt endnu stærkere klimaforandringsresistente planter, og det hjælper den regenerative transition med. Jeg tror, jeg er blevet lidt klogere, Anna. Men vi skal videre nu, for vi har jo rundture, og vi skal jo flere forskellige steder hen. It's better if we have long. Anna, vi fik bare lige at vide, at bierne er lidt aggressive i dag. Er det seriøst? Ja, de plejer at være rolige på et tidspunkt, men i dag... Nej. Jo, Nej. jamen det sagde han. Men han sagde, at det var part of the experience. Jo, Det har han ikke sagt. det er rigtigt. Så vi ses. Altså, er det bier, eller er det en drone, der lyder sådan der? Det er bier. Fedt. Men jeg synes, det er meget interessant, at det er en del af kaffebøndernes hverdag. Altså ligesom for, at de skal have flere, om jeg så må sige, erhverv. Producere flere forskellige ting, for ikke at være så sårbare over for konjunktur og så videre.
klimaforandringer, hvad har vi? Vi producerer altså også honning, og derudover er bierne med til at bestøve kaffeplanten, så det giver jo mening. Agricultura sostenible. You like Star Wars? I am your father. En la parte del medio, ¿verdad? Et eller andet sted. Der var en bi? Ja. Men de er aggressive i dag. Og bier er ikke nødvendigvis regenerativt, FYI. Det her med, at man investerer i bier her, det er jo bare et eksempel på dagsordenen i den regenerative verden. Ja, men det er dig, der fortæller det. Nej, men jeg siger det nu. Det er ikke fordi, jeg fortæller det, fordi jeg gerne vil lære dig det. Undskyld. Jeg er ligeglad med at jeg var i fortælle. mode med at snakke om, hvad vi skulle nu. Jeg tænker, vi skal løbe med dem. Vi skal lige hen og se det her nursery. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men hvor du planter dine planter, dine skyggetræer, som jo er sindssygt vigtigt i forhold til at beholde en bæredygtig kaffedyrkning. Hvis ikke du får plantet de her skyggetræer, så visner det. Især i et land, så du godt mærke, hvor varmt her, ikke? Jo, der er meget varmt. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Her der sikres det, at vi får plantet træerne, får givet dem til landmændene, og så hjælper vi dem med, hvordan det skal holdes og plantes. Fordi skyggetræer er tit en ting, som hvis du ikke kan give dine børn med på bordet, så har du måske ikke tænkt dig at investere i ekstra træer, som alligevel ikke giver nogen afgrøde. Det kræver lidt overskud at tænke. Det kræver lidt overskud, men det er sindssygt vigtigt, for ellers så holder din høst meget, meget kort, og så får du meget mindre ud af den, og så går der bare et par år, og så er det, solen skinner konstant, eller så kommer der en flooding, og så er det. Så det er mega vigtigt, for det skal vi lige nå at se. Vi er jo på rundtur. Ja. Tontolo, Mauria, this name? Mauria Ceciflora. Ceciflora. Sí. Tontolo. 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 That's even hard for me. Tú vas a tener el primer privilegio de plantar un árbol en peligro de extinción en Honduras. Dos malquerientes que vienen que van a tierra con la vida No. He said you're gonna have the privilege. You're gonna be the first one to plant a tree that is endangered. Oh. So that is Okay, it's an honor. Så det her med, altså vi er taget herned, og jeg er med, og vi skal have folk til at klikke ind og så videre. Altså, der er vel også en del af at skulle ligesom kunne sige til omverdenen, hey, se os, vi er fede. Det vi skal sige, det er, hey, vi har et kæmpe problem i forhold til kaffen og den måde, som kaffen traditionelt bliver produceret på. Fødevarer står generelt for 30% af verdens udledninger. Det er super vigtigt, at vi får gjort noget lige nu. Så at bruge dig som et hjælpende talerør til at få someone up and smell the coffee, det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Jeg tænker, der er jo sikkert nogen, der sidder ude bag skærmen og bare siger, så er jeg slet i gang med at lave en reklamefilm, ikke? Ja. Ja. Vi er i gang med at lave en reklamefilm for kaffebønderne i Honduras. Absolut. Tusind tak for, at du så med. Jeg håber, du fik lidt ud af det. Jeg er næppe blevet nogen kaffeproduktionsekspert, men jeg har i hvert fald fået en ny forståelse for de store udfordringer, som kaffen står overfor. Og så er der vist kun tilbage at sige hasta luego og skål i kaffe.